Mit navn er Marina Aagaard. Jeg er master i fitness og træning, ekstern lektor i idræt, og så er jeg shippetræner. Shipping det er super effektiv konditionstræning, hvor du lynhurtigt får pulsen op og lynhurtigt får forbrændt en masse kalorier. Faktisk, i sammenligning med jogging, så kan du i løbet af den halve tid med shipning opnå det samme træningsresultat. Derfor behøver du heller ikke særlig meget shipning, og i starten kan du starte med ganske få minutter. Det giver dig også en chance for at komme godt i gang, så kroppen vender sig til shipningen. Og hvis torvet det skulle drille lidt, skidt byt med det. Giv dig selv nogle chancer. 2, 3, 4 gange skal der måske til, men så lover jeg dig, så kommer det til at køre. Når du så er kommet i gang, så kan du shippe i 5 minutter, 10 minutter, måske et kvarter, eller op til en halv time. For at du får den allerbedste shipning, så vælg i hvert fald i starten et let tov, der er rimelig let at svinge rundt. Sørg for, at tovet er langt nok. Når du står på det, skal håndtagene nå cirka op under armhulerne. Når du går i gang, så giv dig selv en lille opvarmning. Det vil sige, let joggen, så du hæver pulsen stille og roligt. Gør kroppen klar. Og så sving tovet lidt langsomt. Og hvis det går fint nok, så sætter du bare tempo på. Slap godt af i nakke, skuldre og arme. Og lad armene hænge lidt nede, så de er nogenlunde ud for hofterne. Selvom det hedder sig, at du skal være godt op på tæerne, når du shipper, så gælder det ikke hele tiden. Du må rigtig gerne variere svingen lidt og fjede lidt i benene, så du fordeler belastningen ud over foden. Og husk, træk vejret. Jo mere ild du får ind, desto mere energi har du til at fortsætte. Rigtig god fornøjelse med din shippetræning.